Vi er to dyrepasserelever her fra Københavns Zoo. Her den 7. april, der tager vi til Tasmanien i 2 måneder, hvor vi skal arbejde med en masse tasmanske punktjævne. Ja, vi skal ned til noget, der hedder Turana Wildlife Park. Og det skal vi, fordi vi her i Zoo har et tæt samarbejde med den park, og det er primært med de tasmanske punktjævle. De punktjævle, vi har her i Zoo, det er nogle, vi har fået fra den park. Så vi skal altså ned og se, hvordan at de arbejder med djævlene dernede, og lære en hel masse spændende ting, og også yde noget arbejdskraft til dem dernede. Jeg er sådan set færdig med at rive lige. So 2361. It'll look good when we finished. Okay. I'll be surprised if there's anything in that pouch from the way it is. Yeah. So we'll put it next door with probably dinner and just see if we get success there. Yeah, but what about the blood or the dirt or what it is? It could be, I mean, can you sort of get a stamp on your finger? Possibly just see if there's any discharge there. Not really. What, maybe. Dirt? Yeah, maybe, but I think it looks red. I går der satte vi en wombatfælde ind til et wombatanlæg, hvor der går en han og en hund. De her to wombatter, de har altså gået sammen i over 2 år, og der er altså slet ikke sket noget som helst parring. Og nu vil vi så sætte hende ind til en anden han, så vi kan se, om det hjælper, om hun kan få nogle unge. Vi har lige været ned og hente en hund, djævel, ned fra et andet anlæg længere ned her i parken. Og har sat hende ind til 2 han-djævle. Hun er altså fri for unger og er ikke i brunst. De 2 djævle, de begyndte også at slås rigtig meget. Rigtig meget uro, og de begyndte også at blive meget, meget nærgående over for dyrepasserne. Og har bidt et par dyrepasser her i løbet af de sidste par dage. Hunderne, de er generelt meget mere dominerende og meget mere aggressive over for hannerne. Så hun kommer altså ikke til at lide under at komme ind til de her 2 drenge her. Men forhåbentlig så får hun etableret en eller anden form for orden imellem de her 2 drenge, så at det altså er hende, der er bossen, og de andre 2, de opfører sig lidt bedre. Now just pull this one back as far as you can. Now, just we'll sit the trap down like this. Big one too. Okay, so tip to gun is 18.5. And that's right? Yeah, just in that box next to that. And then the next one forward, I can actually see a bit of dentine inside the tooth. Okay. So that gets a 2, I think it is.